Vores emneopgave, den går ud på, at vi skal finde standardanalyse af en funktion, altså lave en funktionsundersøgelse. Og det første, vi vil komme ind på, det er definitionsmængden. Definitionsmængden, det er en værdi, man kan aflæse på grafen, som altså kan aflæses ved hjælp af x-aksen. Definitionsmængden, den forkortes med DMF. Og her i den her graf, der kan vi se, at definitionsmængden, den strækker sig fra minus uendelig til uendelig. Og det kan vi se, fordi at funktionen her, den ikke har nogen begrænsninger. Og den strækker sig altså fra her til her, altså uendelig. Eller om nulpunkter. Nulpunkter, de forekommer der, hvor tredje rangs funktion, den skærer x-aksen. Nulpunkter kan man finde ved både hjælp af en spejer, og så ved at selv aflæse den ved øjekast, eller ved hjælp af funktionen. Ved hjælp af en spejer kan man finde nulpunkter, ved hjælp af at undersøge graf, og derved finde nulpunkter. Man kan selv finde det ved det blotte øje, hvis det er en overkommelig graf. Hvis man nu ser, at det er ved 2, så kan man nemt se det, men hvis det er sådan noget med kommatal, så vil det være svært at se ved det blotte øje. Man kan også finde nulpunkter ved at sætte funktionen lig med 0. Man vil typisk gøre det i en spejer og ved hjælp af solve-funktionen. Så funktionen vil lyde solve x i tredje minus 4,5x i anden minus 12x er lige med 0,x, men man kan også regne det på papir. Hvis det nu var en anden grads funktion, vil man blot beregne nulpunkterne ved hjælp af nulpunktsformlen. Altså at man vil sætte den her lige med 0. Ja. Ja, nu vil vi fortælle om fortegnsvariationen. Her på grafen kan vi se, at der er 3 nulpunkter. Ved nulpunktet minus 1,88 kan vi se, at det der er under x-aksen er minus. Og ved fra minus 1,88 til 0 kan vi se, at det er plus, fordi at det ligger over x-aksen. Og ligeledes fra 0 til 6,38 kan vi se, at det er minus, fordi det netop ligger under x-aksen. Og for 6,38 til uendelig kan vi se, at det er plus, også fordi det ligger over x-aksen. Men man kan også gøre det ved en beregning inde på en spejer, hvor man skriver f af x kolon er lige med, og så putter man funktionen ind, og så nedenunder så skriver man f af eksempelvis, hvis man tager et tal over ved siden af minus 1,88, så kan man sige minus 2, og så finder man fortegn på det. Hurtigt runde monotoniforholdene. Og for at finde monotoniforholdene bliver vi nødt til lige at gå ind og undersøge grafer. Først finde et maksimum, som vi finder her, som er minus 1,6,5. Hvorefter vi også lige finder minimum, som ligger her, som er 4,56. Og det er altså henholdsvis maksimum og minimum, vi lige har fundet. Og så kan vi så ved hjælp af det, vi lige har gjort, aflæse på grafen og se, at den altså er stigende fra minus uendelig til toppunktet her, som er minus 1,6,5, hvorefter den så er faldende fra punktet her, minus 1,6,5, til minus 4,56. Herefter der er den altså stigende igen, som vi kan se her. Der er ikke nogen ende. Så den er minus plus minus. Først er den stigende, hvorefter den er faldende, og så er den stigende igen. Her til sidst vil vi lige hurtigt finde ekstremet, og det kan vi altså finde ved, som vi gjorde før, gå ind og finde toppunktet, som ses her, og det er minus 1,6,5. Og hvis du ikke har en spejer, eller hvis du ikke vil bruge spejer, hvis opgaven siger, at du ikke må bruge den, så kan man også gå ind og beregne det ved at først tage f af x, eller f mærke af x, og så derefter så finde toppunktet ved hjælp af toppunktformen af f mærke af x.